Det var godt, skattemus. Skal vi ned igen? Kan du have et hånd? Og hop. Ja, du kan godt gå balance. Jeg er nødt til at prøve det. Og på linen. Det kræver lige lidt meget balance, tror jeg. Øj, hvor er du god. Går du lige på line? Sejt. Ej, Leon. Skal du op og kravle? Så skal du måske længere op den her gang. Hvorfor længere op? Ja, man kan kravle længere op. Kan man kravle helt op? Jo. Den der hul der. Ja, der var lige hul der. Hvor er du sej? Kommer du helt op? Du er blevet så god til at kravle. Bum. Kravle lige igennem. Kukku! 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 Spytter du lige? Ja. Og de kan godt nok højt, hvad? Skal du prøve at gå på line herover, den herover, Elliot? Den herover. Hvad så med line? Den her. Kan du gå på den der? Ej. Det er lidt for tungt. Der er masser af penge der i. Er masser af penge i rygsækken? Øj, den er svær, hva'? Nej, du er okay. Skal du kigge på, hvor du går hen? Mhm. Det er sikkert, der kommer breve. Ja. Går du på line? En line danser. Hvad har du? Hvor er du god. Det var en stikkerplante. Ja, en stikkerplante. Med tårne på. Er du bare god, William? Kan man kigge igennem? Hey.
Og der er en lille løvning. Der er en lille løvning. Ja, der er sådan en lille ræb. Mm. Kan du også prøve at kigge på den? Ej, det er lidt, det er alt for svært, ikke? Alt for svært. Man kan prøve en stor legeplads. Stor legeplads. Man kan også prøve en anden legeplads. Ja. Og vi er ude på legeplads nu, ikke også? Nej, den anden. Ja. Og den der kunne jo godt gå på, hva'? Uff, hold hånden. Nej. Nej, okay. Den er lidt høj. Sigt du på. Høj. Ja. En høj top på træet der. Ej, var der lige en gynge ledig. Ja. Skal jeg lige hjælpe dig op? Klar? Mm. Mm. Meget høj. Meget høj, ja. Nu bliver du lige gynget. Ui. Og gynger Elliot. Meget høj. God idé. Nej, Leon. Har det været sjovt at kigge på dyr? Mm. Mm. Jeg prøver på den anden legeplads. På den anden legeplads? Mm. Ja, skal vi må lige kigge på klokken? Se om vi kan nå det. Ved du hvad? Jeg tror ikke, vi kan nå på den anden legeplads, Leon. Fordi du bliver snart hentet. Ikke? Jeg prøver at nå det. Ja, du vil gerne prøve at nå det. Ikke? Men det kan vi desværre ikke, skat. Men vi kan godt nå at være her lidt. Ikke? Ja, du bliver snart hentet. Ikke? At hvad? Jeg vil gerne have dig hele tiden. Du vil gerne have mig hele tiden? Mor vil også gerne have dig hele tiden, skatmus. Det vil jeg. Hun gør. Ui, skal den ned? Halløjsovs. Sådan. Skal du lige prøve den anden vej? Ja. Ja, Elliot. Ej, hvor du kan. Ui. Og fjollerik. Hva? En dejlig fjollerik. Åh, ja. Oj, skal vi lige pusse næsen, skat? Åh, godt, skatmos. Man kan snurre rundt. Vil du gerne snurre rundt? Det bliver lidt svært med den der. Jo. Ja. Hvorfor? Det kan man ikke med den gynge der. Den kan ikke snurre rundt. Desværre. Hvad gør? Det kunne kun være sådan. Kun sådan, ja.
På ryggen. Skal du sidde på numsen? Er det ikke nemmere? Hvor er lille musen? Mm, jeg går hjem der. Sådan der. Er du klar? Så gynger mor der. Gingang. Gingang. Hvad sker der, mus? Gingang. Ja. Sikke du kan gynge. Gyngang. Syng en sang. Gyngang. Er der en gravmaskine derovre? Måske. Og det er dejligt, jeg lærte. Jeg blev gynget lidt. Jeg må gynge højt, ikke? Gynge højt, ja. Op til skyerne, ja. Skal vi gå ind og kigge i butikken derinde, Elliot? Se om der er et eller andet, vi kunne lide, måske. Kan vi gå ind og kigge? Går vi ind og kigger? Lille mus. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Der er gerne på den anden side. Ja, nu skulle vi indenfor, lige skal. Ja, du vil godt lige gå på balance. Jeg kan lige gå ind og kigge lidt i shoppen derinde. Kom, lille mus. Hvis jeg når det. Så. Åh, oh, godt skat. Så. Går vi op ad trappen. Og du kravler op ad trappen. Ja. Godt, skat. Ej, ikke kravle herude, skat. Vel? Ikke kravle, Elliot. Det er ulækkert. Hej. Skal vi lige spritte fingrene af her? Åh, godt. Og kan vi gå over og kigge herover i shoppen? Må
mormor havde nemlig set sådan nogle fingerringe. Kan du gå med den, ja? Kan du se? Jeg ved ikke nogen fingerringe. Se om vi kan finde lidt skat. Har du lige set nogle store diamanter, Elliot? Og en slange, hva'? Kæmpe stor slange. Hva? Kommer lige en kæmpe slange. Hva? Og i forskellige farver. Du vil lige se de her. Ja, hvor flot det var. Ej, ja. I alle mulige farver. Du vil gerne købe den til Heidi. Ja. Tror du godt, hun kunne tænke sig sådan en? Så skal jeg pakke det i fødselsdagsgave. Okay, Heidi har måske snart fødselsdagsgave. Ja. Hun tror bare spargris. Ja? Hun tror bare spargris. En spargris, ja. Skal vi lige kigge videre, før det er? Har vi besluttet os? Ja, du vil godt prøve den, ja. Men vi kigger lige videre, skat. Kigger lige på de andre ting også, ikke? Før vi beslutter os. Ja. Ja, ja, så tager jeg den. Så kigger vi lige videre, hvad der ellers er. Og forsigtigt med den, ja. Og meget glas, ja. Ja. Fordi jeg kunne huske. Ej, nogle flotte nogen, hva'? Ja. Skal jeg lige se. Ej, prøv lige at se herovre, Elliot. Ja, den er også flot. Lige læg den ned igen. Det er jo fordi, jeg ville vise dig, der var sådan nogle fingerringe. Prøv lige at se her. Hva? Prøv at se. Jeg vil gerne prøve at få den øvering. Det er fingerringen. Jeg vil gerne prøve at få den på. Ja, kan du prøve en af dem? Skal det være den røde? Jo. Ej, nej, nej, ikke udvide den, skat. Vel? Ikke udvide den. Så kan man prøve at tage den på. Ikke? Kan se. Hvad for en finger skal den på? Den der måske? Ja. Så kan man lige gøre den mindre. Så kan den passe. Ja. Og det er smart. Det er så godt til sammen. Heidi. Det kunne også godt være. Hun tror, det er øreringe. Du ved, det er ikke, hvad for nogle ringe det er til. Kunne du tænke dig en ring, Elliot? Til dig? Tre ringe på mig. Nej, nej, du skal ikke lave dem større, skat. Vel? De er rigeligt små til dig. Hej, du gerne få en. Jamen, jeg tænkte mere på til dig. Kunne du tænke dig en? Hvad skulle det være for en? Hvad for en? Den der, er den flottest? Ja. Jeg vil gerne prøve tre. Ja, men hvis du skal vælge en, hvad for en synes du så er flottest? Ikke den. Ikke den der. Jeg sætter den lige tilbage. Jeg sætter den lige tilbage. Skal vælge nøje, ikke? Så du vælger den der. Den her, den er også flot, hva'? Jeg vil gerne prøve den. Ja. Og så putter du den bare på fingeren. Du behøver ikke at udvide den først. Ikke udvide den. Bare put den på fingeren. Du må lige hjælpe. Lidt stram. Så strammer vi den. Ja. Kan det også være. Ja.
tage den sådan? Nej. Nej. Måske du kan prøve den anden finger. Passer den bedre der? Eller måske tommelfinger? Passer den der? Der passer den, hva'? Så du det? Ja. Hvad skal vi læse af? Ja, det er sådan nogle uger. Ja. Ja. Jeg kunne godt forestille mig, at der var en ting eller to, du godt kunne tænke dig. Du er altså godt til noget ind. Prøv at tage noget ind. Skal vi prøve at se, om hun har tid derovre, så vi kan købe din fingerring? Så må du må, ja, vi skal lige herover og betale for den, skat. Men så tror jeg, at du bare skal stramme den til, så den passer, ikke? Ja. Det kan vi lige gøre sammen bagefter, ikke? Så strammer vi den til, så den passer til dig. Hej. Jeg må se, om hun kan stramme det. Det kunne nemlig godt se ud, som om det tog lidt tid at komme til herovre. Hej, et stykke fingerring. Tak. Kan du have den? Alright. Nej. Man kan prøve fingerringen. Ja, du kan godt prøve fingerringen, ja. Tak, tak. På tommefinger. Sådan. Selvfølgelig. Også, vi skal gå ud og prøve at se, om vi kan finde Heidi. Kan vi da en lille skæm? Hun ved ikke, hvor er Heidi. Nej, men jeg tror, hun står herude. Det der glas der? Ja, men jeg skal tænke over det, ikke også? Ja. Du synes, de var flotte? Ja, ikke i dag, skal, men du kan tænke over det, ikke også? Hej.